valgt at have den danske virksomhed, som hedder TDC, fordi vi tænker, at de har en masse gode SBU'er, som vi kan forklare jer om, og at det er en stor virksomhed, som vi faktisk kender til vores egen dagligdag, og at vi tænker, at det kunne være spændende at arbejde med den. TDC's branche, det er tele- og datakommunikation, som er primært det, vi faktisk også har til vores dagligdag. Det er det bredbåndstik, vi sætter ind i computeren, eller det er mobilabonnement, som jeg for eksempel også har. Så derfor så henvender vi os til både B2B, som er business to business, og B to consumer, på grund af, at det er selvfølgelig også andre virksomheder, som har abonnement hos TDC. Vi har været inde og kigge på TDC's missioner, og vi fandt ud af, at de siger, at vi forbinder Danmark med venner og familie. Vi har forretningsforbindelser og kollegaer, lokalsamfundet og verden, maskiner og systemer, og underholdning og læring. Vi synes, det er nogle super gode missioner, TDC har, og som jeg selv siger, så forbinder de sig til de her missioner her. Boston-modellen er delt op i markedsvækst og en relativ markedsandel. For at kunne placere TDC's forretningsområde, skal man finde ud af, hvor store de er i forhold til konkurrenternes markedsandel og finde ud af markedets årlige stigning i procent. Man kan finde den relative markedsandel ved at dividere sin egen markedsandel ved den største konkurrents markedsandel. Forretningsområderne er placeret i modellen, og den er delt op i 4 kategorier, nemlig spørgsmålstegn, stjerne, cash cow og hund. Da vi ikke har oplysninger om TDC's relative markedsandel og forretningsområdernes årlige vækst i procent, vil vi redegøre for, hvordan analysemodellen benyttes og placerer forretningsområderne tilfældigt. Her har vi Boston-modellen. Den kan bruges til at analysere virksomheder med flere SBU'er. Ved hjælp af en Boston-analyse kan virksomheden beslutte sig for strategiske beslutninger. Det kunne f.eks. være, at en virksomhed valgte at investere i et forretningsområde eller at sælge det. I Y-aksen ser vi, hvor mange procent markedet inden for forretningsområdet er steget inden for et år, og i X-aksen ser vi forretningsområdets markedsandel størrelse i forhold til den største konkurrensmarkedsandel. Størrelsen på cirklen viser forretningsområdets omsætning i forhold til den totale omsætning. Ved siden af spørgsmålstegnet ligger kategorien stjerne. Kategorien har en stor markedsandel i forhold til konkurrenterne og har en høj markedsvækst. Dette er den bedste kategori, et forretningsområde kan ligge i, da virksomheden er markedsleder inden for området. Derfor skal virksomheden fastholde forretningsområdets position. Under spørgsmålstegnet ligger kategorien malkeko eller cash cow, hvor markedsandelen er større end konkurrenternes, men med en lavere markedsvækst end i stjernekategorien. Dette er en god placering at have et forretningsområde i, da der skabes likviditet til at investere i andre forretningsområder. Til sidst har vi kategorien hund, hvilket er en kategori med en lille markedsandel og en lav vækst. Det er en svag position, dog kan den bevares, hvis man ser potentiale i den, eller også kan man afvikle det. Her har vi TDC's værdikæde, og herude i venstre side, der har vi støtteaktiviteterne, og vi har primære aktiviteter. Oppe i støtteaktiviteterne, der har vi human resources, teknologisk, infrastruktur og indkøb. Og hernede i primære aktiviteterne, der har vi drift, som er TDC, som sørger for, at det hele kommer til at fungere, og alle folk får, hvad de gerne vil have, og sørger for, at det hele spiller, som det skal. Så har vi indkøb. Indkøb af nye bredbånd, indkøb af abonnementer, nye mobiler kunne det være til TDC. Og så har vi salg og marketing, som vi nok kender, den der reklame der. Og så har vi service selvfølgelig, som er ude i butikkerne, når folk skal købe en ny mobil eller en nyt bredbånd. Så er der service der. Til sidst kernekompetence. Det mener vi helt klart er dækning.
Fordi dækning, det er det, alle gerne vil have. Og dækning, om man er i Jylland, eller om man er i udlandet, eller hvor man er henne, så er en af TDC's kernekompetencer, det må være dækning. Så der er dækning over hele landet og i udlandet. Jeg tror, via deres marketingmix, så tror jeg, at folk gerne vil, når de køber et bredbånd eller bredforbindelse, det er dækning, det man kigger på. Så vi går stærkt ud fra, at det er dækning, der er TDC's kernekompetence. Her ses PLC-kurven for TDC's. Vi har taget udgangspunkt i det produkt, der er bredbåndsforbindelse. Og som vi kan se, så har vi introduktionsfasen, som er den fase, hvor folk får købt bredbåndet, og det går rimelig opad, fordi folk synes, det er et godt produkt, fordi der er så stor dækning, som er TDC's kernekompetence, som vi sagde før. Så har vi væksten. Det går stadig opad. Folk finder ud af, at der også er andre konkurrenter end lige det her TDC-bredbånd her. Så det går stadig lidt opad, men vi ligger lige lidt vandret og kun lidt opad. Så kommer vi over i modningsfasen, som er rimelig stabil og kører kun forholdsvis lidt opad. Og det tror vi er fordi, at konkurrenterne kommer ind og har en indflydelse på vores kunder, som er, eller TDC's kunder, og derfor vil den kun stige meget lidt. Efter modningsfasen, så har vi jo selvfølgelig nedgang, som godt kan bølge lidt, som vi kan se på den kurve her. En af de årsager kunne være et eksempel på, at bredbåndsforbindelsen hos TDC ikke havde lige så mange tilbud som for eksempel Oyster eller 3, og det kunne være en af årsagerne til, at den begynder at bølge lidt. Det specielle ved den her PLC-kurve er, når det er bredbåndsforbindelsen, vi har taget udgangspunkt i, er, at den aldrig nogensinde vil stoppe, fordi at det er et bredbånd, vi har med at gøre, og som ikke bare er som en iPhone, som bare er blevet købt, og så er vi færdige med det. Hvad der angår TDC's konkurrenter, så har TDC en markedsandel på 74% af fastnetstelefoni. TDC's største 2 konkurrenter, det er Telia og det er Telenor. Men som vi kan se her på dette billede, har TDC faktisk den største markedsandel på 74% af fastnettelefoner. Derfor mener vi også selv, at det er en af de Danmarks største virksomheder, hvad der angår datakommunikation.